Hej Nika. Jeg hedder Heidi. Okay. Og så lidt underlig fornemmelse, så at filme sig selv her. Opgaven lyder, at hvornår har jeg sidst været en kylling? Og haft lyst til noget, men ikke fået det gjort. Faktisk så har jeg været en kylling de sidste 4 år, når jeg kigger tilbage. Og den video, jeg lige har set med dig, ramte bare plet. Og sådan har det i øvrigt været mange gange de sidste mange år. Hver gang jeg lige har tænkt et eller andet, eller snakket med min mand om, at nu er det også bare sådan og sådan, og jeg tænker sådan og sådan, og hvorfor kan jeg ikke bare lige få noget, der kunne hjælpe mig i den og den retning. Så er der ikke gået ret lang tid, så har du lagt en video op, eller pludselig haft det som emne på din blog, og det har jeg tit tænkt på var vildt mærkeligt. Så jeg har været en kylling de sidste 4 år, fordi jeg har engang været rigtig god med min krop, og været rigtig god til at få dyrket motion, og få spist de rigtige ting, og mærket, hvor rigtig godt det var for mig, og for hele min familie. Jeg har mand og 4 børn. Men for en 4-5 år siden fik jeg et nyt arbejde, fuldtidsarbejde, som jeg kan mærke nu, har jeg givet skylden for, at jeg ikke har jeg har ikke haft tid til at træne, jeg har ikke haft tid til at gå op i sund mad og motion, både for mig og for min familie, mine børn. Så jeg har nok givet det skylden. Og det kan jeg bare mærke nu, det skal jeg bare ikke mere. Det skal bare være slut. Det kan ikke passe, at jeg ikke kan finde ud af at være god ved min krop, selvom at jeg også skal have et arbejde, som jeg kan være glad for. Og hvis ikke jeg kan det, så må jeg alligevel det at være sund og god ved mig selv, som ved det også gør, at jeg er sund og god ved mine børn, fordi jeg bliver nærværende, jeg bliver mere glad at være sammen med, jeg bliver både en gladere mor, og jeg bliver en gladere kone. Jeg vil gerne lave den store investering nu, og jeg kan bare mærke, at det skal være nu. Slut med dårlige undskyldninger, slut med, at økonomien også skal være til det, fordi det finder man ud af, det finder man en løsning på, hvis man finder ud af, at det her det skal være prioritet nummer 1. Jeg vil gerne lave den store investering, og jeg skal ikke undskylde det mere. Jeg kan genkende til rigtig mange af de ting, du siger i din video, omkring det her med at lukke af over for sine børn, og bare have lyst til at ønske dem langt væk, fordi de bare nærmest er i vejen, og det samme er familie og arbejde. Brug det hele som dårlige undskyldninger, det er da rigtigt. Det skal det da ikke være. Jeg vil det her. Jeg vil det rigtig meget. Og nu skal det bare være slut med at være en kylling. Slut med at bruge dårlige undskyldninger. Jeg ved, hvor godt jeg får det, når jeg passer godt på mig selv. Glæder mig til det. Hej.